Hej med jer, mit navn er Rasmus Byriel Andersen. I den her videoguide vil jeg vise, hvordan man logger ud med et gammelt Apple ID, og man kan logge ind med det nye Apple ID. Først og fremmest skal vi bruge indstillinger, og den ser sådan ud, som den er her. Trykker her. Normalt starter den heroppe, men nu er den her. Det du skal ind i, det er, at du skal ind i iTunes og App Store. Lige nu har jeg prøvet at logge ind i en anden her. Og den logger jeg ud af igen ved at trykke på den her. Og så siger jeg log ud. Nu kan den så huske min anden her. Men her der skriver jeg så det nye Apple ID, som kunne være det her. Og jeg skriver koden. Og jeg trykker log ind. Så er jeg logget ind med den Apple ID. Og så kan jeg købe apps med det Apple ID. Det er sådan lige en hurtig guide på, hvordan man logger ind, eller logger ud med det gamle Apple ID, og logger ind med det nye. Jeg håber, I kunne bruge det. God dag til jer.